om Princess Mary i Danmark. Mandag sluttede på festlig vis i det trendy Soho i New York. Men forinden havde kronprinsesse Mary givet sig rigtig god tid til at markere sig med vigtige mærkesager. Under det Liver for Good arrangementet i Yale Club på Manhattan fik kronprinsessen både talt om vigtigheden af kvinder og pigers rettigheder i forbindelse med FN's verdensmål, men også hils på mange kendte ansigter. I have had the opportunity to see many examples of programs that work globally, and there is good progress. Der blev også tid til at deltage i lanceringen af bogen Child Mothers om børnemøders hårde skæbne, som kronprinsessen havde skrevet forordet til. Ved den efterfølgende åbning af Shamballa Jewels nye butik i Soho, var begejstring for kronprinsessens besøg mindst lige så stor, som den havde været i FN-byen tidligere på dagen. Hello everybody. Her Royal Highness, Crown Princess Mary of Denmark. Og glæden var stor. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.